som vi alle sammen godt ved, så er det jo, at hvis vi bruger look-and-look-princippet sammen med PCR, så er det, at vi kan lære en hest at fiske, uden at vi bliver nødt til at holde øje med den. Tak, Simon. Det var rigtig fint. Ja. Nu skal sensor og jeg lige finde din karakter, så hvis du lige går ud, så kalder vi dig tilbage om en 5-10 minutter, ikke? Ja. Ja. Hold nu op. Der var jo vitterligt intet, der gav mening der. Jeg har også arbejdet virkelig hårdt på det i år. Altså, jeg startede så småt sidste år med at få cellens opbygning perspektiveret til 1. verdenskrig. Ja, men altså, i år har du fået månelandingens konspirationsteorier kædet sammen med, hvor meget en hest spiser hø. Altså, det er jo genialt. Du skal helt sikkert vinde den pris i år for årets bedste, dårligste lærer. Ej, nu skal vi jo lige se, hvad han skal have af karakter. Skal vi bruge den der, hvor vi slår plat og krone igen? Eller har vi brugt den for meget? Ja, den er vist brugt. Russisk roulette, den er også brugt. Får? Nej, vi har ikke flere får, vi kan ofre. Hvad så med julet? Vi kan bruge julet. Ja. Ej, lad os få hjulet ind. Ej. Au. Chancen. Det bliver fandme svært at overbevise ham om det. Men jeg tror, jeg vinder lærernes væddemål, hvis jeg klarer den. Held og lykke i hvert fald. Tak. Simon, du må gerne komme ind igen. Hej Simon. Hej. Efter en del drøftelser mellem Sansa og jeg, så er vi kommet frem til, at du skal have en tur til Hawaii. Det er ligesom, kan du huske forelæsningen om, hvordan hundens genom var skyld i den islamiske revolution i 70'erne? Ja, ja. Jamen, det kan jeg godt huske. Ja, det er præcis det samme princip. Men altså, hvad kommer der til at stå på mit karakterblad? At du havde en rigtig god tur. Men det kan jeg jo ikke rigtig... Tak, Simon. Det var alt for i dag, ikke? Du skal vist hjem og pakke. Ja. Skal jeg gå nu? Ja, du skal faktisk gå hjem nu. Nå. Ja. Okay. Hej, Simon. Tak for i dag. Tak. Det var fantastisk. Altså, jeg ringer til den fagforening og siger, at du skal vinde prisen. Helt klart. Tak.